Time flies by when the night is young. Daylight shines on an undisclosed occasion. Hej alle sammen og velkommen til den her video. I dag filmer vi på min kanal, og jeg har igen Anna Luca med, og det kommer til at stå her. AL Pineapple Squishies. Ja, men i dag skal vi lave sådan en video, hvor vi squishy YouTuber squishy tage. Okay, og den her squishy har jeg valgt til Victoria H.P. Pedersen, og det er en Pet Pet Zoo, fordi det var hendes drømme squishy. Så ja. Okay, den næste YouTuber er AL Pineapple Squishies, og det er så mig selv. Og der har jeg valgt den her Jumbo Panda, fordi mit yndlingsdyr er panda, og jeg synes den minder meget om mig, og jeg har også den her selv. Godt, så næste squishy, det er den her popcorn squishy, og den har vi valgt til Anne Nielsen, fordi hun har det bare i et andet design. Se her. Okay, den næste YouTuber og den sidste YouTuber, det er Kiwi Squishies. Og det hende har vi valgt det her meget ødelagte jordbær. Ja, den er ikke så sklavasing, men den er ok så. Og husk, det her er ikke alle mine squishies, jeg har omkring 20. Og tak fordi I så med.